Lander ved siden af mig, Axel. Sådan, mand. Ja, dernede i. Nej, lige her. Det der hul. Ja. Var du nede i det? Nej, det gjorde du ikke. Men, Det gjorde jeg ikke. Jeg skal have den sådan der. Og så et lille hop her. Og så derhen, og så hop der. ja, hoppe ind, og så tager det her på svingen. Hvor så det her? Sådan der. Det der, jeg kommer op på face, det der, mand. Okay, lad mig tage et sidste, men det var for fedt hop, det der. Det var jeg nemlig. Okay. Det gjorde jeg!